Dreyers modeller til Jeanne d'Arc, som er en af verdens vigtigste film. Det er noget af det vigtigste, vi har i vores samlinger, og derfor synes vi, det var relevant at få dem 3D-scannet til gavn og glæde for folk, der har lyst til at se på dem og forholde sig til dem. Vi har en hel masse genstande, som vi ikke har mulighed for at udstille, eller som måske kræver et meget stort udstillingsudtræk. Og der synes vi også, at vi skylder folk at gøre alt, hvad vi har i vores samlinger, offentligt tilgængelige. Så det vi gør nu, det er, at vi anvender digitale kopier, så vi ikke længere skal håndtere originalerne i samme udstrækning, som vi har gjort førhen, hvor man udlånte originale stills og originale plakater. Det gør vi ikke mere, fordi det kan de fleste af vores materialer ikke længere tåle. I genstandssamlingen har vi 3 modeller fra Dreyers Jeanne d'Arc-film fra 1928, en fransk produktion. Den ene er torturkammeret, hvor Jeanne d'Arc bliver tortureret. En er kirken, hvor hun bliver forhørt af præster. Og så det tredje er den gårdsplads, slotsplads, om man vil, hvor hun bliver brændt på bålet. Så det er simpelthen de 3 vigtigste scenografier fra det, der igennem filmhistorien har været betragtet som en af de allerypperligste film. Dem har vi så fået 3D-scannet af en engelsk frivillig scannerist, John Beck, som har arbejdet en hel del år for danske museer, blandt andet Glyptoteket, Statens Museum for Kunst og Thorvaldsen. Madeleine wrote to me. She said that she was interested in finding out more. She said, I've got all of this amazing stuff I'd like to get scanned. I said, of course, by going into something which is like the maquettes for movie sets is so exciting, and especially when I work within museums, I'd like to get instant results and also guaranteed high quality. So I've been working with the Artec EVA. It's a structured light scanner. It has a projector which will project a series of straight lines, and these 2 sensors read the sort of bend of the light as it's shone onto a surface. And you can kind of see how it sort of appears as you go around. And then you turn that into a mesh, which is then a sort of 3D printable model. Fordi filmen jo hovedsageligt er bygget op af serier af nærbilleder. Den er jo meget berømt for sine skarpe indstillinger på ansigter, hænder, fødder, munde, øjne, ører. Alle mulige forskellige dele af den menneskelige anatomi. Så er det jo ret interessant, at man har så detaljeret udformede scenografimodeller, men fordi man kender til Carl Theodor Dreyers grundighed, ikke mindst i research-fasen, hver gang han skulle bygge et filmisk univers op, så ved man, at det garanteret har været med til at forme den skarphed, som er i den øvrige visuelle stil i filmen. Så det har ikke været, hvad skal man sige, det er ikke gået upåagtet hen, og det har været en del af hans sådan fuldtonede visualisering af sit filmiske værk. Vi har valgt at bruge dem som hvad skal man sige, som beta-test, fordi filmhistorisk er de ret unikke. Vi har ikke andre eksempler på scenografimodeller af den type. Det er den ene grund. Den anden grund er også baseret på deres materialitet. De kan ikke rejse, de kan ikke udstilles. De er jo bygget op af papmaché og papir og forskellige andre ting, så der er, og det er jo meget skrøbelige materialer i sig selv. De fleste dele er limet sammen, og man ved jo, at over tid så tørrer lim ud og mister sin sådan klæbeeffekt. Så derfor har vi valgt at prøve at se, om vi kunne give dem en anden materialitet, der kunne gøre, at de kunne komme, om jeg så må sige, ud af huset, ud af samlingen, ud af bevaringen, til gavn og glæde for folk, der har lyst til at se på dem og forholde sig til dem. We found already that through having the content online through Scan the World, people they're amazed by it. They had no idea that so much work went into films, especially those which were in the mid-1900s as well. So telling that story to inspire people to sort of just explore by having the digital and by having a 3D printer even, you can consume the objects in a way which creates so much value, allowing people to remix objects. I find is important to keep the story of the objects alive. So when an object goes into an archive, it kind of loses a lot of its potential. When it's sort of open and shared with everyone, that story continues. And even if it's become digitized, it's not the original object. It's still, the story remains. Vores ønske, hvad kan man sige, indefra og ud, tanken fra Filminstituttets side har været, at vi har en hel masse genstande,
Og hvis vi ikke kan gøre det offentligt tilgængeligt fysisk, så kan vi i hvert fald gøre det digitalt. Og med tredimensionelle genstande er det her en af mulighederne, vi kan gøre det på. Og der tænkte vi, at det var et forsøg værd, fordi vi havde en ekspert på, som var villig til at forsøge sammen med os. Så det har vi været rigtig glade for.